God dag og velkommen til denne video, hvor jeg vil dele mine tanker om det danske samfund, set udefra efter mit nylige ophold i Danmark. Det var på stort set alle områder et ophold, der bød på en perlerække af positive oplevelser og indslag, der vil leve længe i min hukommelse. Opholdet strakte sig over 7 uger, nærmere betegnet fra den 22. august til den 10. oktober, og vi er i 2025, og i dag er det torsdag den 23. oktober. Det var også en super mulighed for at være en lille brik i den danske hverdag, at føle og mærke den på kroppen. En mulighed, jeg jo ikke har, når jeg sidder herude i Thailand. Men det er, når man kommer hjem, en klar fordel at se det hele sådan lidt for oven, for nu at referere til en meget kendt svensk troubadour. I dag hedder det jo helikopterperspektiv. Min konklusion er, at jeg i modsætning til statsminister Mette Frederiksen har en række kommentarer og refleksioner over Danmarks aktuelle tilstand på områder, som jeg betragter som vitale. Det er markører, der skal vise, hvor vi står som samfund. At denne video er lidt forsinket, skyldes ganske enkelt, at jeg har måttet lade mit blodtryk falde, efter jeg kom hjem. Det føltes som om det blev målt på Richterskalaen snarere end hos en læge. Og hvorfor det var så højt, skal jeg vende tilbage til om et øjeblik. Men først vil jeg gentage nogle kommentarer, jeg tidligere har sagt. På opfordring fra flere i min omgangskreds har jeg valgt at gøre mine videoer om det danske samfund offentligt tilgængelige. Jeg er fuldt bevidst om, at jeg taler ud fra et paradoks, fordi jeg er en udlandsdansker, der kommenterer et politisk landskab, som jeg kun kan følge på afstand. Alligevel føler jeg mig forpligtet til at råbe op. For mit blik udefra afslører et Danmark, der langsomt mister sin samlingskraft, splittet i for mange fraktioner og præget af indbyrdes kampe frem for en fælles retning. Det handler desværre ikke om enkelte sager, men om et mønster, en snigende fornemmelse af, at noget grundlæggende er ved at glide væk fra os. Mine observationer vækker ikke kun interesse, de vækker også frustration, stigende blodtryk og en voksende følelse af afmagt. Citat slut. Og det er en kommentar, jeg er kommet med for, jeg tror det måske er 2 år siden, og i dag er den endnu mere gyldig, end den var dengang. Jeg vil nu efterfølgende så objektivt og sagligt som muligt præsentere det, jeg kalder min sag og mine argumenter, der var årsag til det forhøjede blodtryk. Så er det op til jer, lyttere eller seere, at vurdere og dømme ud fra det, jeg fremlægger, om det er udenfor eller inden for skiven, som det jo hedder på nydansk. Jeg har valgt i første omgang at fokusere på et centralt spørgsmål. Hvorfor får topembedsmænd i Danmark meget høje lønninger? Det er jo angiveligt, fordi de bærer et meget stort ansvar, men alligevel ofte belønnes, selvom de svigter dette ansvar med store samfundsøkonomiske konsekvenser, hvor de jo burde straffes. Lad os så starte med et svar på det første spørgsmål. Hvorfor den høje løn? Ifølge statens egne beskrivelser skyldes det 3 hovedpunkter. 1. Stort formelt ansvar. Departementschefer og styrelsesdirektører har det øverste administrative ansvar for ministeriets drift, lovforberedelse og implementering af politiske beslutninger. 2. Høj kompleksitet og krav til dømmekraft. De skal kunne håndtere jura, økonomi, forvaltning, presse og politik samtidig, en opgave, der kræver sjælden erfaring og analytisk evne, eller enestående erfaring, kan man måske sige. Og så er det 3. punkt, loyalitet og diskretion. Embedsmænd skal være loyale over for skiftende regeringer og udvise fuld neutralitet og tavshed. Den politiske upartiskhed og stabilitet belønnes derfor med en høj løn. Det lyder alt sammen flot, men lad mig så give 2 aktuelle eksempler på,
hvorledes disse krav konsekvent blev misligholdt og ligefrem belønnet, i stedet for at blive betragtet som fyringsgrund. Det første eksempel er Ejendomsstyrelsens nye vurderingssystem, der oprindeligt havde et budget på 94 millioner kroner, og regningen i dag er nu på 2,2 milliarder, og systemet er stadig ikke operativt. Den hovedansvarlige var den daværende direktør i Vurderingsstyrelsen, Poul Thornqvist, der gav den nye skatteminister Jeppe Bruus alvorlig hovedpine, da han overtog ministerstolen i Skatteministeriet i 2022. Jeppe er jo en snu politiker og ville naturligvis undgå risikoen for, at denne enorme fiasko, som jo han i sidste ende bærer ansvaret for ifølge ministeransvarlighedsloven, skulle smitte af på ham. Løsningen var genial. Vi sætter Poul på et såkaldt auktionsliste over topchefer, der trods dokumenteret inkompetence stadigvæk handles i systemet. Prisen på dem synes endda at stige proportionalt med de tab, de har påført samfundet. Undskyld, jeg er nødt til at sige. Der gik der heller ikke mange øjeblikke, før forsvarsminister Troels Lund Poulsen kom med et tilbud, Jeppe Bruus ikke kunne afslå. Det skete op til den 2. april 2024, og bemærk datoen. Det er jo som bekendt H.C. Andersens fødselsdag, og måske derfor en passende symbolik for begyndelsen på endnu et moderne eventyr inden for det offentlige. Troels Lund Poulsen huskede nok, at Poul jo tidligere havde haft centrale roller både i Forsvarsministeriet og i Forsvarskommandoen, og dermed havde bidraget til forsvarets nuværende katastrofale tilstand. Så kort efter kom denne meddelelse i pressen. Forsvarsministeriet har ansat Poul Thornqvist som ny koncernstyringsdirektør. Han kommer fra en stilling som direktør i Vurderingsstyrelsen og kender forsvarsområdet fra tidligere direktørstillinger i Forsvaret og i Forsvarskommandoen. Derudover er der sat navn på yderligere 2 direktører samt en ny chef for Forsvarsministeriets materiel- og indkøbsstyrelse. Jeg skal fandme love for, at de er travlt med at få ansat direktører. Min reaktion, og det ved jo de fleste af er jo bekendt med den, var øjeblikkelig. Jeg skrev direkte til Troels Lund Poulsen og spurgte, om det virkelig kunne passe, at han havde valgt en direktør med 11 skandalesager bag sig, som tilsammen har kostet samfundet milliarder, uden at levere et eneste system, der fungerer. Troels svarede meget høfligt, at han naturligvis havde ansat den bedst egnede kandidat til den nyoprettet stilling. Og det er ikke noget, jeg opfinder. Jeg har skrevet til ham, og jeg har fået svar, som jeg har dokumenteret på en anden video. Og det er meget, meget sjældent, topchefer svarer, men det gjorde han. Okay, så hører jeg, hvor jeg vil hen med alt det her. Lad mig bare lige minde jer om, at der i det, man kalder materiel- og indkøbsstyrelsen, er ansat ikke mindre end over 2.500 medarbejdere, hvis samlet indsats har ført til det billede, vi med alle jævne rum bliver præsenteret for i medierne. Der har forsvaret af udfordringer og problemområder. 1. Kaserner og bygninger er i elendig forfatning. 2. Konkrete eksempler på utilfredsstillende forhold, skimmelsvamp ved beboelsesområder, i toiletterne, der er defekte, og så er der badefaciliteter, der heller ikke duer. Og så er der jo nummer 3, som i virkeligheden er meget, meget vigtig, materiel og kampkraft. En rapport fra Sveriges Forsvarsakademi påpeger, at den danske hær lider under mangel på artilleri, luftforsvar og kampkøretøjer, dels på grund af tidligere donationer til Ukraine, dels på grund af mange års efterslæb i indkøb. Og så lige som parentes, jeg heller ikke den opfattelse, at flådens krigsskibe er i stand til at udføre de opgaver, man med rette kan forvente af dem. Og så er der et 4. punkt, meget også vigtigt, personel og rekruttering. Manglen på moderne faciliteter og materiel er en væsentlig faktor eller en væsentlig årsag til de alvorlige rekrutterings- og fastholdelsesproblemer, man har i forsvaret. Og endelig, nummer 5, beredskabet, det mest kritiske punkt. Danmark er i realiteten 100% uforberedt. Og det så vi jo et meget klart eksempel på for ikke så længe siden.
her refererer til EU-topmødet i København. Det blev meget, meget pinligt og tydeligt den 30. september, da Mette Frederiksen blev velkommen til EU's topmøde i København. Alle EU's topchefer var til stede. Hun havde set frem til at blive båret frem som EU-stærke kvinde, den krigsstærke, den bevidste, den forsvarspolitiske magtfigur i EU, den med de skarpeste meninger, som ikke tøver at true Putin med langtrækkende raketter, og som leder et land, der følge hende indtager positionen som rollemodel for andre medlemslande. Men virkeligheden ramte hårdt. 2 dage før var Danmark blevet ramt af en hybridkrig, og vi stod helt uforberedte. Vores forsvar fremstod som en total joke, og da Mette Frederiksen, om end modvilligt, så måtte hun altså bede vores allierede om hjælp og bare sluge den bitre bælge. Det var ikke første gang, hendes selvtillid tog et knæk. Få uger tidligere havde Donald Trump udpeget Finlands præsident som EU's talsmand på trods af Mettes formandsrolle. En symbolsk, men et tydeligt nederlag for hendes forestilling om, at hun kan gå på vand. Det er jo nemt at påpege fejl, men jeg er i stand til at præsentere et forslag til løsningen af statens IT-fiaskoer. Inden jeg fortsætter med de øvrige negative og kritiske observationer, vil jeg komme med et forslag, som efter min mening kan bidrage til at løse statens utallige IT-problemer. De fleste danskere ved næppe, at staten i øjeblikket har 48 IT-projekter i gang, som ifølge statens eget IT-råd er risikobehæftet. Med andre ord, det er en pæn betegnelse for, at de som andre er på vej direkte i skraldespanden. Alene i 2023 og 2024 har disse fejlslagne projekter kostet Danmark 15,8 milliarder kroner, penge, der bogstaveligt talt er smidt ud af vinduet. Og hvorfor går det så galt? Efter min opfattelse er årsagen meget, meget enkel, og den er dybt bekymrende. Staten har ingen IT-kompetente ledere på internationalt niveau, og jeg gentager ingen. Og en årsag er naturligvis den lave løn, der findes inden for dette område. Og her tænker jeg, altså Djøf har nogle særlige aftaler, men lønningsniveauet er altså slet ikke det internationale. Super IT-kyndige har en meget høj markedspris, der sprænger de danske lønrammer. De mennesker, der sidder på de øverste poster inden for den danske stat, er derfor ikke i stand til at følge med udviklingen. Derfor er de nemme ofre for grådige IT-leverandører, der udnytter deres mangel på indsigt og erfaring. Det er nemt for dem at strikke et projekt sammen, de ved ikke dur, og skal repareres og forbedres, og dermed har de en lang opgave for sig og tjener penge. Mit forslag: i stedet for at fortsætte af denne håbløse vej, bør man gøre noget, der er radikalt anderledes. Ansæt en stor international IT-guru. Der er masser af dem med solid erfaring for store projekter, de har gennemført med succes. Giv ham 25 millioner kroner i fast løn og en bonus for hver spildt krone, han kan omdanne til en værdi. En krone, der er brugt til at skabe værdi for det danske samfund. Jeg ved godt, det lyder provokerende, men prøv bare at nævne denne idé for Djøf, og du får svaret. Ole, ved du ikke, at vi ikke skal løse landets problemer? Gør vi det, bliver vi jo arbejdsløse. Undskyld den her påstand, men jeg våger at påstå, at jeg er meget, meget tæt på sandheden. Hvor mange dokumenter og dokumentarer skal vi finde frem om det? Det siger jo alt om systemets selvopretholdende kultur. Og så kommer jeg tilbage til Tornqvist. Ham husker du. Og som jeg jo har nævnt flere gange, så i stedet for at ansætte ham, kunne man have ansat en ekspert udefra, gå ned og hente en fra NATO's indkøbskontor i Bruxelles, og give ham de nødvendige beføjelser og lønvilkår, som dem vi har nævnt overfor. Det er jo ligegyldigt, om en dygtig mand skal have 25 millioner i løn, i stedet for at have 10 direktører, der til sammen, men som ikke får 25 millioner, men som til sammen er totalt uduelige. Vi ser det
Den ene dag efter den anden. Prøv bare at lægge sammen inden for det sidste år, hvad der kommer af problemer, og hvad er løsningen? 0. I stedet for bliver man ved med det samme, og hvad er det, man gør? Man ansætter en kat skæld Polen. Og lad os være ærlige, det er meget, meget sjældent, at sådan en person er løsningen på et forretningsmæssigt problem. Fordi lad os kigge på hans uddannelse. En kanskjælp Pol, eller det vi kalder en kandidat i statskundskab, er en person, der har gennemført en 2-årig uddannelse med fokus på teori, analyse og samfundsforståelse. Det giver naturligvis solide kompetencer inden for politik og forvaltning, med en meget begrænset indsigt i økonomi, strategi og ledelse af komplekse projekter. Igen, hvor mange eksempler har vi set på det, og de bliver ved med at køre det sammen. Alligevel er det altså den type profiler, der igen og igen sætter sig på de mest magtfulde stillinger i staten, uden at have de fornødne kompetencer til at gennemføre noget, der har værdi for samfundet. Så vender jeg mig til eksempel nummer 2, og det er et kig på ATP, som jo er statens investeringsmastodont, danskernes pensionsgigant. Fra dagpressen i år ved vi alle, at driftsresultaterne de seneste år har været meget, meget negative, og dermed udhulet formuen med meget store beløb. Også i regnskabsåret 2024 tabte giganten penge, men i stedet for at fastfryse de lukrative bonusordninger, gjorde man det stik modsatte, og vi kunne alle læse dette i pressen. ATP har i dag besluttet at udbetale over 500 millioner kroner i bonus. Det sker på baggrund af et resultat i 2024, der samlet set viser et tab på 59 millioner kroner. Beslutningen er så absurd, at det næsten kan være svært at tro, men det er sandt. Det er sandt. Man skulle ellers tro, at en bonus er noget, man udbetaler for en ekstraordinær indsats. Det kan jo ikke være rigtigt, at man grundlæggende roser og betaler for røde tal. Altså, undskyld mig, det er jo helt langt ud i skov. ATP har jo mildt sagt ikke været flyvende de sidste år. Tværtimod, siden 2020 har ATP tabt 240 milliarder kroner af danskernes tvangsindbetalte pensionsmidler. Og hvordan belønner man de ansvarlige? CEO Martin Præstegård fik i 2024 en løn på 7,4 millioner kroner. Investeringschefen Michael Svendstrup fik 5 millioner, og hele lederteamet havde til sammen 26 millioner kroner i bonus for deres fremragende indsats. I kan godt. Det er jo helt fuldstændigt. Og gæt så, hvilken uddannelse Martin har. Han er kanskjælp Pol. Ja, og Mikkel, han er kant polit. En akademisk retning, der primært fokuserer på økonomisk teori, ikke forretning, ikke strategi, ikke investering. Og dermed er vi ved et vitalt spørgsmål om kompetence og ansvar. Spørgsmålet er, skal danskerne, der jo reelt er aktionærer i ATP, bare blive ved med at se passivt på, mens en lukket klub af djøffer og kantpolitter fordeler topposterne imellem sig? Eller skal vi begynde at stille krav om professionelle ledere, der kan levere resultater på niveau med den private sektor? Og her vil jeg så referere til et par topposter. Carlsberg CEO tjente i 2024 omkring 40 millioner kroner, men han skabte et overskud på 11 milliarder til aktionærerne. Eller se på den CEO for den Danske Bank. Han skaffede et overskud på 23 milliarder og fik en løn på 23 millioner. Der er forskel på belønning for resultat og belønning for fiasko. Eller er det mig, der er helt forkert på den? Og så vender man til topchefen over alle topchefer. Vores allesammens elskede Mette Frederiksen. Lad mig begynde med at give en point for, at hun er ærlig. Allerede før hun blev statsminister, dengang som Socialdemokratiets formand, lagde hun ikke skjul på, at den dag hun rykker ind i statsministeriet i chefstolen, vil hun centralisere al magten der. Og det blev jo også virkelighed. Gradvist har hun frataget sine ministerer kontrol over deres områder,
og har gjort dem til nikkedukker. Undskyld udtrykket. Det er måske pænt at sige loyale væbner, men de må kun agere efter én vejebog, hvis forfatter er skrevet af hendes nærmeste rådgiver, Barbara Beatrice Bober Bertelsen. Ikke som tidligere 3 gange B, men 4 gange B, fordi Bober blev efternavnet, som hun tilføjede, da hun i 2024 blev gift med Theis Bober, der er fabrikschef hos Foss i Hillerød, hvilket efter min opfattelse betyder, at han erhvervsmæssigt er godt kvalificeret. Jeg kender virksomheden rimelig godt. Og så kan jeg jo ikke undgå at komme til Mink-sagen, og det er jo studiet i centralisering af magt. Denne magtkoncentration kom tydeligt til udtryk under Mink-sagen, hvor Barbara Bertelsen fra første sekund overtog styringen. Det kan ses som en ekstrem form for centralisering af beslutningskraft, uden at de juridiske og organisatoriske rammer var afklaret. Og hvad er så konsekvensen? På trods af massiv kritik, hvor Barbara Bertelsens adfærd blev kaldt en tjenesteforseelse af en sådan grovhed, at der var grundlag for at drage hende til ansvar, hun blev hverken fyret eller sanktioneret, fordi advarslen, som hun modtog, blev trukket tilbage, og som ekstra sukker på toppen af, hvad det hedder, så blev hendes bonusordning, for man kunne ikke give hende en bonus for veludført arbejde, når hun fået en advarsel, så Mette hun fik lige gjort den der bonus til en del af hendes faste løn. Og det rejser jo for mig et afgørende spørgsmål. Hvordan håndteres ansvar i toppen af embedsværket, eller rettere håndteres det overhovedet? Og mens vi så taler om, hvorledes man håndterer ansvar, så kan jeg så nu dreje mig imod sms-skandalen. Fordi hvordan blev den håndteret? Det blev afsløret, at Barbara Bertelsen i sin korrespondance med andre ministerier flere gange lagde pres på embedsmænd og forsøgte at fordele ansvaret for de manglende lovhjemler. Som vi husker det, kostede det jo en minister livet, Mogens Jensen, der offrede sig for partiet. I nogle af de offentliggjorte beskeder fra Barbara Bertelsen husker vi den her meget berømte: læg dig ned og rul rundt. En ordreformulering, hun brugte for underordnet. Men når man har centraliseret al magt hos statens departementschef, der er den mest magtfulde, så er i princippet alle underordnede, uanset deres titel og placering i hierarkiet. Efterhånden er der skrevet og talt og vist så meget i medier om hele den her sag, at det er meget, meget svært at finde ud af, hvad der egentlig er op og ned. Men der er nogle ting, der står klart. Og her taler jeg så først om baggrunden og politiske konsekvenser. Fordi efter folketingsvalget i 2022 stod Socialdemokratiet uden flertal. Så det lykkedes så Mette Frederiksen i december at danne en regering hen over midten med Venstre og Moderaterne. Men lige før hang hele Mink-sagen jo stadig i luften. Mink-kommissionens hårde kritik havde jo ramt både Mette Frederiksen og departementschefen Barbara Bertelsen, og selv uden en rigsretssag blev Socialdemokratiets troværdighed jo svækket. Og vi husker jo alle Jakob Ellemanns klare udmelding før valget. Han kunne aldrig drømme om at gå i regering med Mette Frederiksen som statsminister. En løfte han opgav for en plads i regeringen. Resultatet blev så, at Mette Frederiksen jo på den måde fik lukket sagen. Og i min ordbog er det bedre at kalde det for en studehandling. Og så har jeg gjort mig lidt tanker om den folkelige reaktion. I 2025 synes jeg, at de fleste danskere er ligeglade. De har glemt den sag. Det er ligegyldigt, hvor mange penge det har kostet. Det er også som om, at den her erstatning til minkavlerne, der nu er over 30 milliarder kroner, også det er bare små penge. Uagtet, at man jo i virkeligheden kunne have reduceret det til 10 milliarder, fordi man brugte 20 milliarder mere, end det var nødvendigt, ved ikke at lade de der stamdyr inden for minkavlerne overleve. Det er et projekt, jeg selvfølgelig ikke har forstand på, men det var jeg læser mig til i dagspressen. Men Mettes
ambition om at vise handlekraft meget tungere end hensynet til ansvarlighed. Og vi har for nylig set det sidste eksempel igen. Køb, uden planlægning, omtanke, strategi. Bare her er Mette, og jeg er beslutningsdygtig, uden at jeg har tænkt mig om. Og nu kommer jeg med en påstand, som jeg ved godt, I måske synes er helt langt ude i skoven. Jeg har gennem mange år fulgt Mette Frederiksens lederstil, faktisk igennem de 10 år, hun har stået i spidsen for Socialdemokratiet. Og jeg er kommet til den konklusion, at når hun i dag hårdnakket nægter at kommentere på sms-skandalen, tror jeg ikke, at det egentlig er hendes egen beskyttelse, det handler om. Jeg tror, hun beskytter de få personer, der stod bag beslutningerne med Barbara Bertelsen som flokfører. Husk de 3 store skandalesager. Mink, Lars Findsen og Samsam. Det er jo Barbara Bertelsen, der er den sorte edderkop, den med giften, og det er frygten for, at man kan bebrejde Mette Frederiksen for, at hun har ansat hende, der kan skabe hende problemer. Sandheden er jo, at Højesteret har dømt Barbara Bertelsen og Tine som tabere i de 3 omtalte sager. En kendsgerning, som Mette Frederiksen gør alt for at skjule. De har udvist 100% loyalitet, og det sætter hun pris på, og den bliver belønnet. Og jeg tror så, at Mette føler sig så magtfuld, at hvis hun kunne, ville hun gerne skrue tiden tilbage til 2020, hvor hun indkaldte landets chefredaktør og truede dem til tavshed i deres kritik af hendes håndtering af minksagen. Det er uhørt, at en statsminister, der jo er den frie presses minister, truer den. Hvem tror hun egentlig, hun er? Og på det meget, meget vigtige spørgsmål finder jeg en del af svaret, og den kom for nylig i Danmarks Radios program. Det er en app, der ligger på DR Lyd, der hedder Magten. Her sidder nogle af landets skarpeste politiske kommentatorer og har tegnet et meget klart billede af hende. Hun er magtsyg, hun bruger Machiavellis principper og styrer gennem frygt frem for respekt. Ifølge flere kilder er der netop nu en intern magtkamp i gang i Socialdemokratiet, hvor mange lokale borgmestre frygter at miste deres poster ved kommunevalget her i november. Knivene, siger man, er trukket op af skuffen, og en af kommentatorerne sagde, et godt råd i Socialdemokratiet lige nu er, pas på din ryg. Jeg er også kommet til den vurdering efter de der 7 uger hjemme, og så har jeg så efter fået lidt op, at efter 10 år ved magten lider både Socialdemokratiet og Mette Frederiksen af metaltræthed. Der er for mig spænd, men et er sikkert. Når Mette Frederiksen presses, finder hun tilbage til det, hun er allerdygtigst til, spænd. For spænd er jo ikke en løgn. Det er blot den udgave af sandheden, som tjener ens egen dagsorden bedst muligt. Og dermed er hun jo selv blevet symbolet på det problem, der truer vores demokratiske samtale. En politisk kultur, hvor styring, kontrol og kommunikation betyder mere end ansvar, gennemsigtighed og sandhed. I stedet for at fortsætte med beskrivelser af meget negative observationer, som vi jo alle kender til hudløshed, fordi de snart repræsenterer op imod 80% af de daglige nyheder, vil jeg prøve at vende mine tanker mod et andet spørgsmål, der har optaget mig i mange år. Hvorfor tabte vi kampen mod at opbygge et retfærdigt samfund for vores efterkommere? Jeg går lidt tilbage i mine arkiver og fandt frem til en beskrivelse, jeg lavede en gang, hvor jeg skulle besvare spørgsmålet om, hvilket samfund anser du for at være det rigtige. Og ja, mit svar det lød, jeg vil jo helst have Platons stat. Det ideelle samfund, socialistisk og retfærdigt ledet af filosofer, men den køber danskerne ikke, så vi er nødt til at finde en anden model. Det er ellers en skam, for hans grundtanker er jo særdeles gode. Staten er gennemsyret af retfærdighed og en effektiv arbejdsdeling med tanke på, at underordnede interesser må vige pladsen for gennemførelse af helhedens bedste.
Platon levede jo fra 427 til 347 før vores tidsregning. Og så sprang jeg faktisk frem til årene omkring 1790, hvor det klassiske filosofi bliver etableret og har denne formålsparagraf. Fondets midler skal bidrage til at uddanne nyttige mennesker til statens bedste, til at understøtte og befordre videnskabelighed og arbejdsomhed i de nødvendigste dele for landets ve og vel, og til at hjælpe og lindre fattigdom og elendighed. Det lyder rigtig flot. I dag vil jeg tro, en moderne beskrivelse vil lyde nogenlunde således. Et retfærdigt samfund er et samfund, hvor alle mennesker behandles ligeværdigt og har lige muligheder for at leve et godt liv. Det betyder, at rettigheder og love gælder for alle. Ingen står over loven. Ressourcer og goder skal fordeles på en måde, der både anerkender indsats og hjælper dem, der har brug for støtte. Frihed og ansvar skal gå hånd i hånd. Man har frihed til at vælge, men har også et ansvar for fællesskabet. Respekt og tolerance skal præge et samfund, så forskellige livsformer, meninger og kultur kan eksistere side om side. Kort sagt, et retfærdigt samfund søger balance mellem lighed, frihed og solidaritet. For at skabe balance i mine observationer, finder jeg en super god beskrivelse af Danmark i dag, og jeg citerer forskeren, der hedder Susanne Ekman. Hun skriver: Når vi går til regions- og kommunalvalg her til november, vil mange nok stemme for bedre sygehuse, bedre folkeskoler og daginstitutioner, bedre ældrepleje og en mere effektiv service fra kommunen generelt, og helt sikkert på toppen gerne en lavere skat. Men ifølge Susanne burde vi i stedet tale om, hvad vi kan undvære, for vi er blevet forventet med alt for mange muligheder og løfter fra de offentlige systemer, og det får både de offentlige ansatte og borgerne til at rive sig i håret, påstår hun. Og så fortsætter hun: Anorektisk væsen på sygdommen, EPO. Som forsker i ledelse, organisation og arbejdsliv på Roskilde Universitetet har Susanne Ekman observeret hverdagen og talt med ansatte mange steder i det offentlige system, fra vuggestuer til plejehjem og borgerservice til skadestuen. Det har hele vejen igennem været store udfordringer, men i de senere år er problemerne, synes hun, kun blevet værre. Velfærdsstaten er blevet effektiviseret, og den er blevet trænet, men samtidig er den blevet pålagt en ny udvikling og nye komplekse opgaver, som den ikke magter at klare. Ifølge Susanne forsøger systemet at gabe over alt for meget med alt for få ressourcer. Det udhuler de helt basale velfærdsydelser, som de sårbare og udsatte borgere ofte har allermest brug for. Og så tilføjer hun: Patienterne forventer et serviceniveau, der er meget højt. De føler sig forsømt, krænket og overset, hvis ikke de bliver behandlet, nærmest som om de er indlagt på et luksushotel. Ved at associere det gode liv med mulighedsforøgelse. Jo flere muligheder jeg har, jo bedre liv kan jeg få. Og ud fra samme logik, hvis der er nogen, der tager muligheder fra mig, daler min livskraft, min livskvalitet. Og så hun slutter således: Vi skaber systemer, der leger, at de selv og virkeligheden er anderledes, end den er, og hvem laver dem. Og så tilbage til mine egne opfattelser. Jeg bliver lidt ironisk. Vi har mange topchefer, der har en embedsmand, der hedder TITO, som forbillede. Det betyder kun arbejde tirsdag og torsdag og fra 10 til 12. Det er faktisk Lars Findsen, der i øjeblikket er i medierne hver dag, som ifølge vedholdende rygter skulle have været stor model til denne her joke. Vi kan også vælge en joke fra Storm P. 2 vagabunder møder hinanden, sidder og taler sammen på bænken, og den ene spørger den anden: Hvad lavede du i går? Og svaret er: Ingenting. Hvad skal du lave i dag? Jamen hør nu her, jeg blev ikke færdig med mit arbejde i går.
Og som en lidt mere bemærkning hen mod afslutningen, så får jeg tit det her i hovedet. Ole, du har helt ret i alle dine kritiske opfattelser og skepsis over for udviklingen i Danmark, men hvad kan vi gøre? Efter min opfattelse er den eneste, der i øjeblikket tør virkelig sige, hvad han mener, altså tale Roma midt imod, det er Morten Messerschmidt. For en måned siden stillede han sig op i Folketinget og klædte Lars Løkke af. Lars Løkke, der var tøj, der betalte af Venstre, klædte ham fuldstændig af og blotlagde alle hans sugerør nede i alle mulige kasser. Og han var den, der helt forleden dag i debatten, efter åbningsdebatten i Folketinget, kunne sige til Mette Frederiksen, at hendes svar, det er papegøjesvar. I ved godt, det var et spørgsmål om de her sms'er. Hvor er de andre profiler? Og det er jo et interessant og meget ofte diskuteret spørgsmål, at Danmark i virkeligheden har få ægte, markante politikere, der går ud og prøver at lave store reformer i samfundet. Og når ikke det kan lade sig gøre, skyldes det muligvis, at der er både strukturelle, kulturelle og politiske forhold, der gør det meget, meget svært. Og det er jo nok sandhed, at Danmark har en meget stærk tradition for mindretalsregeringer, og for elsker at have forlig hen over midten, så alle kan være glade. Og det betyder, at det er meget sjældent, at man kan gennemføre store reformer uden en bred opbakning. Og det betyder jo også, at dem, der har politisk mod og kan, det bliver udvandet i alle de her kompromiser. Kort sagt, systemet belønner samarbejde, ikke revolution. Og danskerne, synes jeg, er jo generelt tilfreds med samfundet og har en høj tillid til institutionerne. Og derfor kan man jo sige, at vælgerne i dag foretrækker stabilitet. De ved, hvad de har. En forandring medfører, at de ikke ved, hvad de får. Og politikere, der foreslår store reformer, f.eks. på velfærdsområdet, inden for skat eller inden for EU og inden for klima, løber den risiko, at deres parti får vælgerflugt. Og i dag er sandheden jo den, at partierne er blevet mere medie- og kommunikationsstyret, end de har været før. Politikere, de trænes jo i budskabsdisciplin frem for idéudvikling. Og hvad ser vi? Spindoktorer, fokusgrupper og SOMI-analyser, der styrer en meget stor del af kommunikationen. I dag er det om at komme ud med doorstep, stå her, mig, og se mig. Og Instagram, billeder. Se mig, lille Mette Frederiksen, her i efterårsferien tilbragt den sidste dag med at skrælle æbler. Og øvrigt, fordi jeg ved godt, det er opstillet, så glemte jeg lige at tænke over, at al den skrald, jeg sidder og skræller af, ligger jeg over i skålen med de gode æbler. Men det skal jo se flot ud. Så det er jo ensbetydende med så, at autenticitet og kant, det lige er pladsen for det her. Prøv at se mig lige her nu. Og så er der jo et andet forhold, det er, at de fleste partier ligger jo meget, meget tæt på hinanden i forhold til den økonomiske politik. Der er også meget stort set bred enighed om markedsøkonomi og nogenlunde, hvordan velfærdsstaten skal se ud. Så de store brydninger, vi så i 60'erne og 80'erne på de ideologiske områder, synes jeg er væk. Og så er vi også udsat for det forhold, at mange af de centrale politiske områder, økonomi, klima, handel, finans, ikke længere kun er begrænset til nationale bestemmelser. Og det betyder jo, at politikerne har mindre rådighed til at gennemføre store reformer på egen hånd. Så store visioner skal tilpasses EU-regler. Og så er der jo, igen kommer jeg lige tilbage til, at medier og sociale medier, og dermed også vælgerne, belønner jo hurtige udmeldinger. Vi er lige blevet enige om, frem for langsigtet tænkning. Og så er der jo enorm fokus på skandaler og konflikter, frem for strukturreformer. Og så kommer et sidste punkt, der er meget vigtigt, og det er personlighed frem for politik. Det betyder jo, at politikere de bliver performere mere, end de bliver reformatorer. Og det kan jo godt være, at vi
her ved det kommende kommunevalg får nogle bedre indikationer af de her argumenter, jeg har ridset op. Fordi i dag er der jo enormt fokus på politiske performere, der hele tiden sætter mig først, end det er på den langsigtede og gennemtænkte politiske strategi. Tak for din interesse. Tak fordi du har lyttet med.